Godmorgen alle sammen. Klokken den er lige om lidt, så den 7. Lige om lidt. Lige nu er jeg i Bali sammen med Rasmus. Han er lige ude at filme en intro, og som I kender ham, så tager den om 1000 gange. Vi har simpelthen ikke rigtig sovet i nat. Vi har sovet måske sådan 4 timer de sidste 2 døgn, og vi har fløjet i 25 timer, og vi er helt færdige. Men lige nu er vi faktisk okay friske. Og vi skal være her i 10 dage, og i løbet af de 10 dage, der uploader jeg en video hver eneste dag, så der kommer cirka 9 videoer ud for den her tur, og det glæder jeg mig sindssygt meget til, så det er bare hver dag. Jeg har jo været her en gang før, sammen med min ekskæreste Lisa. Det er faktisk det samme hotel, vi bor på lige nu. Og det vilde ved det er, at en dag i København med hotel, det koster det samme som 10 dage her. Det er fuldstændig vanvittigt. Hvem sover, når det der kommer der, knægt? Så filmer vi lige en anden vej, hva'? Blockception. Ej, lad være med at sige det, det siger alle. Hvorfor? Men det må jeg ikke sige. Det er crap. Hvad så rødt, er vi udhvilet, eller hvad? Vi er ikke særlig udhvilet. Vi har sovet, I kan nok mærke det på os, vi er overtrædet. Vi har sovet 4 timer. Ja. Og ja, der er fedt, der er nice. Jeg glæder mig. Og mega varmt. Mega varmt. Åh, crap. Hvad var det? Hvad var det? Et blad. Også en af de grunde til, at vi slet ikke kunne sove i går, det er fordi, at den her aircon-svin heroppe, den virker fandme ikke. Man kan ikke bare lufte ud, fordi det er altså varmere udenfor, end det er indenfor. Så det er sådan lidt... Yeah. Varmt, tror jeg. Det hedder. Skal vi have noget morgen med? Vi skal have morgen med. Jeg fandt det sulten, da. Jeg fandt det i år, da. Jeg må ikke følge min kostplan, men min træner sagde, det er ikke hver dag, man kommer til Bali. Gør for saveren. Okay. Jeg går bare, jeg kigger slet ikke rigtigt, jeg kigger kun igennem det her. Høj. Lige nu der prøver vi simpelthen at se, om vi kan finde et sted, hvor man kan få et SIM-kort, fordi at vi vil gerne lige have et SIM-kort. Fordi så kan vi lige bruge vores telefoner, i stedet for at der bare sådan, ja, alle ved hvor godt, hvorfor man gerne vil have et SIM-kort. Pat. Kan du huske, hvor I købte det sidst? Nej. Men jeg prøver, vi prøver bare at gå. Ja. Du gjorde det der med myggen igen. Det er fordi, det klør jo. Og du har fået svede over skæg. Ja, vold. Jeg har sådan nogle dråber. Virkelig glad for, at det er så lækkert vejr. Vi står lige nede på stranden lige nu. Vi har været ude at gå en lille tur og skaffe nogle SIM-kort. I dag skal vi bare slappe lidt af, som jeg sagde før. Tidligere i dag. Og Rasmus... Ja, hvad er det, der sidder, mand? Det ligner, han skal skide. Det ligner, han lige sådan en skovskider derhenne. Hvad er det, skovskider? Hvad fanden laver du? Er det lækkert? Ja, så lækkert. Hvad laver du? Jeg tror, det var en myg. Hvad hælder du? Alle de myg, det er du. Jo. Klar. 3, 2, 1. Vent. Crit. Hvad er din indtryk af Bali? Nice, varmt og... Hvad? Jeg rørte lige din pjors. Nej, du gjorde dig. Jo. Jeg kunne ikke mærke det, men det er nok fordi jeg er vant til alle andre gør, eller... Ser nøje ud. Mig eller den? Ja, begge. Der er lidt overskæg med det svedværk der. Der har det virkelig varmt. Køj. Har du set vulkanen derhen? Hvad sagde han? Sidder du i skyggen derhen? Jeg sidder i skygge. Kan du ikke tåle det? Jeg kan tåle det, det er alt for varmt. Mm. Jeg kan ikke holde til det. Jeg har jo sat mig ud i solen, for jeg har jo et mål, og det er bare at blive voldbrun. Først voldsolbrændt, fordi at så kan jeg lige få det brun bagefter, når det røde det er væk. Lige nu er vi bare i gang med at bestille en lille drink, for vi er lidt tørstige. Og jeg tror sgu lige, at jeg skal have sådan en lille Long Island, jo. Hvad sagde du? Overvej bølgerne derude. Mit kamera er helt varmt under solen. Free. Ja. Vores alarm ringer nu, fordi vi først skulle op nu. Nu tager vi ned på et sted, der hedder Soul in a Bowl, og det er... Soul in a Bowl. Prøvede jeg også sidste gang, jeg var her, der fik jeg den sygeste fisk, som var mega nice. Kan du egentlig godt lide fisk, Rasmus? Nej, jeg hader fisk.
Skål, Rød. Skål. Skål, jo. Er det surrør her? Så tester vi. Jeg vil bestille en smoothie. Du ligner en abe. Ja. Tak. Jeg er sygt nedsur på, fordi jeg glemte at filme, vi fik maden. Nu har vi bare ædt det hele og drukket alt. Ja, man kan se alt maden over på Rasmus' kanal. Hvorfor har de... Altså, hvorfor er det papsugerør? Det er jo de helt suttede, når man suger i dem så. Ja. Finish. Thank you. Thank you so much. It was really good. Really good. Køj, de er varme, de der flis. Åh, for satan. Hvad venter du på? Hop nu i, mand. Jeg skal lige indstille kamera. Hej. Kan det ondt? Ja. Vold, slap af. Sauren. Du skal jo bare i, mand. Du skal lige skylle noget. Skal jeg skylle mig? Det ved jeg sgu da ikke noget om. Der var dybt. Det er lækkert. Jeg er hundesvømmer. Jeg kan godt andet. Det er bare fordi det. Lad os ikke snakke i det. Er det sygt køj det her? Jeg kan ikke køre noget. Nej. Det er fandme lækkert, hva'? Vold. Okay, Chris. Hvad er serveren, hva'? Jeg fik det ikke engang med. Gjorde du det? Nej. Ja, nu har jeg set det. Rasmus, jeg har set det. Rasmus? Jeg har set det nu. Tak. Så dumt ud. Tak. Nu er klokken cirka 6:30 om aftenen, og nu skal vi ned og have noget aftensmad, fordi vi er faktisk ret sultne. Og jeg ved lige, hvor vi skal spise. Ved du det, Rot? Ja, det skal vi nede ved havet. Oj. For fanden. Nøj. Det startede lige der til kameraet. Lige i sekundet. Hvad er det, vi gik af dig? Ja, fanden. Ja, fanden er der. Skal vi lige have sådan en... Skal du have en Red Bull? Ja, jeg dropper på overlæben igen. Ja. Når du slik det, så får du salt til kroppen. Jeg vil egentlig bare lige sige tusind tak for dag. Jeg håber, I er nødt til at se med. Husk, der kommer vlog hver dag fra nu af, indtil vi tager hjem fra ferien igen. Men i hvert fald tusind tak for at se med, og så ses vi i morgen. Pat. Pat.